Sådan der, sådan der. Yes, perfect. Ja. Nå, hej alle sammen. Velkommen tilbage til en ny video her på min kanal. Yes, nu skal det ikke være nogen hemmelighed for alle jer derude. Som I nok kan se i baggrunden, at ja, jeg er fodboldfan. Det skal ikke være nogen hemmelighed. Men ja, holdet er FC Bayern München. Mir san mir. Nå, i dag har jeg tænkt mig at lave en unboxing video fra FC Bayern München shoppen, som jeg har fået modtaget en pakke, eller ikke modtaget, jeg har været nede og hente den. Så ja, nu skal vi også til i gang. Og her er Kalorius. Og det som, ja, skal bare lige vise at lave den der, sådan der, yes. Men vi skal også her i gang med at åbne den, ikke? Jo, fordi nu har den ligget der i to timer siden jeg hentede den, så nu åbner vi, og så ser vi hvad der er i. Yes. No response helt derude overhovedet. Men jeg synes bare lige at trænge til en spillertrøje mere med Bayern München. Yes. Fedt, mand. Ja. Fakturasedlen. Yes, smider vi derover. Og her har vi så min spillertrøje. Det er Bayern Münchens tredje trøje. Som de har udgivet her i, hvad det for en uge siden, eller sådan noget, cirka. Jeg kan ikke lige huske, hvornår det er, men så åbner vi her en gang. Der sad et hår lige foran øjenbrynene. Ja. Og som I kan se, det er tredje trøjen, som jeg har bestilt her. Vildt fed. Kæft, jeg elsker den. Og hvis der er nogen af jer derude ved den spiller, der har nummer 10, så tror jeg nok, I godt kan gætte jer frem til, hvem det er fra Bayern München af. Så, men her kommer det. Musiala. Jamal Musiala. Bayern Münchens bedste fodboldspiller ever. Han er min hero, som man også siger. Så. Men ja, der er den jo selvfølgelig. Så ja, det var det. Kæft, den er lækker, altså. Den skal jeg have på senere. Så, men ja, det var også bare en lille unboxing på en Bayern München spillertrøje. Så husk at like og subscribe til min kanal. Og så ses vi i næste video, ikke? Godt så. Hej!